Socialdemokraternes spidskandidat til Europaparlamentsvalget, som skal være den 25. maj. For 5 år siden var der kun 30% af de unge, der stemte. Så helt formål kunne i hvert fald være, at vi fik nogle flere til at stemme, enten for dig eller nogle andre. Det bliver sådan, at der bliver lidt spørgsmål, eller hvad hedder det, et oplæg først, og jeg har forklaret, at nogle af de stemmeværende ikke ved ret meget om EU, nogle ved lidt mere, og det skal ordne, de var eksperter. Og vi rystede på hovedet, det skulle ikke gå. Og så er der mulighed for debat bag. Ikke? Jo, ja. Tak for det. Tak, og må jeg sige tak for, at jeg kom her til Sønderborg. Det har jeg glædet mig til. Og sige et par ord om mig selv først. Jeg hedder Jeppe Kofod og er i dag valgt til Folketinget for Socialdemokraterne. Og har indtil for nylig været udenrigspolitisk ordfører for Socialdemokraterne, formand for det udenrigspolitiske nævn i Folketinget og har arbejdet med udenrigspolitik gennem flere år. Men det jeg gør nu, det er at skifte til noget helt andet, nemlig at stille op som spidskandidat til det Europaparlament, som vi skal vælge til her senere på året. Og det vil jeg gerne starte med, fordi nu er der mange af jer, der har sagt her, så vi ikke kender så meget til EU. Men hver 5. år har vi jo valg til det her Europaparlament. Sidste gang i juni 2009. Og faktisk er det lidt fantastisk, at vi har et parlament, hvor der er direkte valg til, hvor I kan stemme, hvor I har en stemmeret alle sammen her, der er fyldt 18 år, som de fleste er. Og det er et valg til et parlament for 28 lande og 500 millioner mennesker. Altså 100 gange den danske befolkning. Det er jo helt fantastisk, at vi har et sådan parlament og et valg til det parlament. Det er verdens, jeg vil sige, næststørste demokratiske valg. Indien er jo verdens største demokrati. Og der er flere mennesker, end der er i EU. Men altså, hvis man tager det her, de 1,5 milliarder mennesker, så er det altså verdens næststørste demokratiske valg. Så det bliver kæmpestort. Jeg vil gerne sige til jer, at mange af jer var vel ude at stemme her til kommunalvalgkampen og regionsrådsvalget i november måned. Og man kan jo sige, at Europaparlamentet, det er der, hvor man behandler det fælles lovgivning, der er for hele EU, for alle 28 lande, alle 500 millioner mennesker. Og det vil jeg gerne vende tilbage til senere. Men jeg vil bare sige, det er jo vigtigt at forstå, at vi har et samfund, hvor vi har forskellige niveauer af vores demokrati, forskellige steder, hvor ting besluttes. Vi havde kommunal- og regionsrådsvalg. Det er jo 2 niveauer, kommunen og regionen, ikke? Hvor man vælger til. Så har vi Folketinget, hvor jeg sidder i dag også selv. Vi har folketingsvalg. Og så har vi det 4. niveau, altså hvor man kan vælge direkte til, det er Europaparlamentet. Og alle de niveauer har sin berettigelse i forhold til, at nogle områder i politik, de besluttes bedst i kommunen. Nogle områder besluttes bedst i regionen, det er jo sygehus og hospitaler. Nogle områder besluttes bedst i Folketinget. Og andre ting er vi nødt til at samarbejde om i EU, hvis vi gerne vil have indflydelse på vores egen verden. Hvis vi gerne vil have demokratisk medbestemmelse. Og det er det, der er vigtigt. Så når jeg står her som socialdemokrat og spidskandidat til Europaparlamentsvalget, så er jeg også en stærk tilhænger af, at vi har et fælles EU og et fælles samarbejde, hvor Danmark selvfølgelig er med. Og det vil være i over 40 år. Så for mig handler det så ikke om vi skal være med i EU eller ej. Det er ikke den debat, vi skal have. Det, der er debatten, det er, hvilken politik skal vi føre i Europaparlamentet. Ligesom når I stemmer til folketingsvalg, så stemmer I heller ikke, om I vil nedlægge Folketinget eller ej. Så stemmer I for, hvilken politik vil I have, at partierne skal føre i Folketinget. Så det er udgangspunktet. Og jeg vil gerne sige til jer, at i de kommende måneder, så vil der jo være valgkamp. Det er en meget lang valgkamp til Europaparlamentet, fordi valget er jo først den 25. maj i Danmark. Og det er jo sådan, at vi stemmer i Europa samtidig fra den 22. til 25. maj. Det er den seneste dag, man skal have afholdt sin afstemning i de 28 lande. Så den 25. maj, når vi har stemt i Danmark, så kender vi resultatet for hele EU, hvordan det er blevet, hvordan det nye parlament er sammensat. Og det er rigtig spændende. Det jeg vil sige lidt om i dag, det er også lidt, jamen altså, hvad er det så for nogle emner, man arbejder med, når man sætter op til parlamentet? Hvad er det, de kæmper for? Altså, I ved jo, at vi har været igennem en stor finanskrise, som også har ramt Danmark. Vi har mistet over 150.000 private job herhjemme. En finanskrise, som vi jo ikke i Danmark selv kan beslutte at gøre noget ved. Det er en, der skyllede ind over os, noget vi er udsat for.
Og i Europa, der har de andre lande jo også været udsat for en kæmpe krise. Og det betyder i dag for eksempel, at mere end hver femte unge menneske, 23% af de unge i 2012 var arbejdsløse. I Danmark er det heldigvis ikke så højt, mellem 12 og 14%, men 23% af de unge var arbejdsløse. Og går man til Sydeuropa, så er det næsten hver anden unge menneske, som ikke har noget job. Det mener jeg er en katastrofe. Og vi må sammen i EU kæmpe for at få unge tilbage i job og uddannelse igen, så vi sikrer, at de får en ordentlig fremtid. Så er vi miljø- og klimaproblemerne, som vi jo hører om nærmest dagligt, når der er ekstreme vejrsituationer, eller når vi ser, at vores klima bliver ødelagt på grund af global opvarmning. Jamen, der kan vi i EU, og det har vi allerede gjort, sat nogle mål for, hvor meget skal vi reducere vores CO2-udslip, hvor meget skal vi øge vores energieffektivitet, så vi bruger mindre energi, hvor meget skal vi øge vores andel af vedvarende energi, altså vindmøller og anden form for vedvarende energi. Det er rigtig vigtigt for os, at vi tager den dagsorden rigtig alvorligt, så vi sikrer, at kommende generationer, vores børn og børnebørn, de kommer til at leve i en bedre verden, bedre miljø, end det vi selv er ved at skabe med den politik, der bliver ført. Og det er faktisk fælles i EU, vi sætter de mål. Lige i øjeblikket, mens vi står her, faktisk næste uge, der fremlægger EU-kommissionen en rapport, deres bud på, hvad skal målene for 2030 være, når det gælder reduktion i CO2, når det gælder vedvarende energi, når det gælder energieffektivitet. Og for Danmark, der er det afgørende, at vi får så ambitiøse mål som muligt. Og der skal parlamentet, Europaparlamentet, ind og være med til at diskutere det her. Og derfor, hvis jeg især bliver valgt til Europaparlamentet, så vil jeg selvfølgelig gå ind og diskutere, at vi får de mest ambitiøse mål, at vi får sat reduktionsmålet på CO2 højt, så vi får sat målene for vedvarende energi højt. Hvis vi får sat målene for vedvarende energi højt, så giver det bedre miljø, man bygger flere vindmøller og solanlæg og varmepump, alt muligt andet grøn teknologi, som kan nedbringe energiforbruget og sikre vedvarende energi. Det skaber danske arbejdspladser. En af de sektorer, som i den her krise, vi har været igennem, hvor man ikke mistede arbejdspladser, det var faktisk inden for den grønne teknologisektor i Danmark. Hvor at man faktisk inden for vindmøller og så videre, hvor man faktisk fik flere grønne arbejdspladser i løbet af krisen, fordi der er et behov for, at vi gør noget ved det miljø, vi er en del af. Og jo mere energi man sparer, desto billigere er det for virksomhederne at producere, hvis man laver energieffektivitet i virksomheden. Og dermed bliver man også mere konkurrencedygtig over for resten af verden, der ikke sparer på samme energi. Så det er bare for et eksempel på noget af det, som jeg vil gå ind og kæmpe for. Et andet eksempel, som jeg synes er vigtigt, hvor man kan sige, her er EU og det samarbejde, vi har i Europaparlamentet og EU helt afgørende. Det er, når det gælder sådan noget som det, at folk de skal betale den skat, som de er forpligtet til. Det lyder lidt teknisk, men vi lever jo i høj grad i en verden, en grænseoverskridende verden, hvor vi handler med hinanden, hvor finanssektoren, som vi så det under den finansielle krise, bankerne osv., hvis en bank går ned i USA, så rammer det os alle sammen som en tsunami, og vi mister arbejdspladser, vores økonomi går ned osv. Det samme gælder, når det gælder det her med, om folk de betaler deres skat. Nu tænker jeg ikke på almindelige danskere, som går på arbejde hver dag. De betaler deres skat. Det er rimelig klart, men det er folk, det er rige mennesker, og det er nogle virksomheder, som i dag snyder i skat. Ved at placere deres overskud i skattely, så de betaler 0 kroner i selskabsskat, udsat i virksomheder her i Danmark, f.eks. i Sønderborg, der er også en stor virksomhed jo. Og de betaler selskabsskat for eksempel, når de har et overskud. Der er spekulation i at flytte sin overskud væk og gemme dem væk, så man betaler 0 kroner i skat. Dermed snyde fællesskabet for en skatteindtægt. Det samme gør rige borgere. Der er lige nogle DR-journalister, der har vundet en Cavlingprisen, den her meget fornemme journalistpris, som uddeles hvert år til nogle danske journalister. De valgte, fordi de lavede en udsendelse om, hvordan man kan snyde ved at placere som borger, ved at placere penge i skattelykonti i skattelylande, på Cayman Islands, i Schweiz osv. Og det skal stoppes, det svineri. Hvert år, EU-kommissionen har beregnet, at hvert år, så bliver vi snydt for et beløb, der svarer til 1000 milliarder kroner, det er rigtig mange penge. Eller 15.000 kroner per EU-borger per år. Altså 15.000 kroner per EU-borger per år snydes der og skatteunddragelser for hvert år. Det er et rigtig stort beløb. Det har kommissionen beregnet. Tænk, hvis vi fik de penge tilbage i statskassen,
så kunne vi betale uddannelse, velfærd, sundhed, alt det, som der er blevet skåret meget ned på i de senere år i Europa og i Danmark. Og det er en af de mærkesager, hvor man kan sige, her giver det ikke mening, at vi kun laver noget i Danmark for at sikre, at der bliver betalt skat. Der skal vi samarbejde. Vi skal gøre op med, at man har en bankhemmelighed i nogle lande, så vores myndigheder ikke kan kontrollere, om danskere har gemt penge væk på hemmelige bankkonti i landet. Eller som det også blev dokumenteret i de udsendelser, det er lavet her i foråret, så kan man Mastercard, de kan udstede sådan nogle anonyme hævekort, så man ikke kan se, at der er ikke noget navn på hævekortet, og så kan den person, der har hævekortet, bare have sin hæve fra en konti, som er hemmeligt i et land, hvor man har en bankhemmelighed, og hvor man har gemt sine penge i skattely væk fra fællesskabet. Det er noget svineri. Nogle anonyme hævekort skal selvfølgelig forbydes. Og det er sådan noget, Europaparlamentet kan tage op og gøre noget ved. Så det, I skal til valg til her til maj måned, det er altså et valg om, hvilken politik, der skal føres i parlamentet. I kommer også til at opleve, at der skal være en afstemning om Danmark skal tilslutte sig den fælles europæiske patentdomstol. Og det er jo sådan, at når man har en god idé som virksomhed, så kan man udtage patent på den idé, så andre ikke kan stjæle idéen. Det er sådan et meget simpelt system. Der har vi i mange år arbejdet på at lave et fælles system i EU, så man har et sted, hvor man udtager et patent, som gælder i hele EU. Og dermed så bliver det billigt for virksomheder, der ikke skal udtage patenter i hver eneste EU-land osv. Det er noget, som vi normalt vil behandle i Folketinget og et lovforslag, og så vil det blive vedtaget. Men fordi vi afgiver formelt set suverænitet på det her område her, jamen så kræver det 5/6 flertal i Folketinget bag det lovforslag, der ligger. Det er der ikke for Dansk Folkeparti, og Enhedslisten er imod. Og det betyder så, at vi skal også have en folkeafstemning, om Danmark skal tilslutte sig det fælles patentdomstol. Jeg synes, det er en god idé, at vi går med. Det synes alle de virksomheder, det drejer sig om også. Det synes danske lønmodtagerorganisationer også alle sammen. Vi har fået høringssvar på det lovforslag i Folketinget. Alle høringssvar på dem, det berører, var selvfølgelig positive i forhold til, at Danmark skulle gå med i patentdomstolen. Vi har selv arbejdet for det gennem flere år, og det var en af de aftaler, der faldt på plads under danske EU-formandskab i første halvår af 2012. Så det er sådan set nogle af de ting, vi skal stå for. Hvad med jer som unge mennesker? Hvad betyder EU egentlig for jer? Nu kan jeg godt stille spørgsmålet, hvad vedrører det mig? Når I engang er færdige med gymnasiet, jamen, så kan I for eksempel tage på et Erasmus-ophold i et andet EU-land og studere tage en del af jeres uddannelse der. Det er noget, vi har fået igennem i EU fælles, at man har den mulighed, at man kan studere på hinandens universiteter og uddannelsesinstitutioner. Det er fantastisk, og jeg tror, at sidste år var der omkring 800.000 europæere, unge mennesker, som brugte den mulighed for at tage ud og studere og læse i et andet land. Når I bliver ældre og skal til at arbejde, så har vi også, og det er en af de store diskussioner, som vi også gerne lige berører jo, så har I muligheden for som borger i EU, at I kan arbejde og bosætte jer, hvor I har lyst til i EU. Ikke? Hvis I kan få et job i Tyskland, så kan I rejse til Tyskland og bosætte jer der, og så er I som EU-borgere nogle rettigheder, fordi I er EU-borgere. Eller en tysker kommer til Danmark, hvis der er et job til tyskeren her, på danske løn- og arbejdsvilkår, og så kan han komme her, eller hun kan komme her og bosætte sig i Danmark og arbejde i Danmark og betale skat i Danmark, og så er man EU-borger i Danmark. Og man kan ovenkøbe faktisk også få lov til at stemme til et lokalt valg, når man er EU-borger. Så I har nogle rettigheder som EU-borgere, som er helt vigtige, så helt fantastiske. Det sidste, jeg vil slutte af med indledningsvis, før jeg synes, vi kan gå til nogle spørgsmål, fordi jeg ved, at I har forberedt spørgsmål nu er. Det er så, hvorfor skal vi have det her samarbejde? Ikke? Altså jeg skal ikke begynde at stille spørgsmål om grundlæggende EU, men mere sådan, hvad er det for en verden, vi lever i? Og jeg kommer over med sådan en baggrund som udenrigspolitisk ordfører og arbejder med udenrigspolitik i mange år. Og kan se, at Danmark som et lille land, 5,5 millioner indbyggere, vi er stærkt afhængige af at have nogle stærke samarbejdspartnere, men vi skal bare tage vores interesser i hele verden. Kina har I hørt meget om, sikkert også, vokser jo med kæmpe fart, er jo verdens mest folkerige land, og om få år, 2016 eller 2017, der vil også være verdens økonomisk stærkeste land, der overhælde USA som verdens største økonomi. Det er bare et af de udfordringer, vi har. Kina er jo ikke noget demokrati. Kina er sådan et leninistisk, kapitalistisk samfund, som et autoritært samfund, som bygger på noget leninisme, men også på markedsøkonomi til at udvikle sig. Og de behandler folk
Kina på en meget skidt måde. Både arbejdstagere, men også almindelige borgere bliver jo sat i fængsel, hvis de mener noget kritisk over for staten. Eksempelvis. Der vil jeg bare sige, det er et eksempel på, at hvis vi skal gøre noget ved den verden, vi lever i, og sikre, at de værdier, vi står for, frihed, demokrati, menneskerettigheder, de stadigvæk står stærkt og fremme dem, så skal vi arbejde sammen blandt de 28 EU-lande i hele EU for at sætte den dagsorden. I Mellemøsten, hvor der er brand i Syrien, der er problemer i Egypten, som vi ved, ikke? Der er problemer i Iran, hvor vi kæmper mod, at Iran begynder at opruste med atomvåben. Der er det vigtigt, at EU bidrager. EU har været med til at sikre, at nu der kommer en aftale med Iran, sådan så de dropper deres atomvåben fra. Det er noget, EU har arbejdet på i mange år, det er jo lykkedes, ser det ud som om, og det er rigtig positivt. Men det kan Danmark ikke gøre alene, så vi er nødt til at være sammen med de andre lande, når vi skal gøre de ting her. Så vi står i en verden, hvor at flere af de udviklingslande, de begynder at blive stærkere og stærkere. Ikke bare Kina, Indien, men også Brasilien og nogle andre lande. Nogle er demokratier, nogle er ikke. Men sandheden om af dem er, at vi er nødt til at stå sammen med hvis vi klarer den globalisering og den konkurrence, vi er udsat for. Så EU kan være et værn mod, at vi skal afvikle vores eget velfærdssamfund. Og det EU kan være til at sikre, at vi kan bevare vores eget velfærd i Danmark. Det er sådan, og det skal jeg slutte af med, at når man kigger på Danmark, så går det meste af vores eksport, 70% går til de andre EU-lande. Det svarer til, det skaber omkring op mod 0,5 millioner arbejdspladser, 460.000 arbejdspladser herhjemme, at vi eksporterer så meget til de andre EU-lande. Fordi vi er en del af et fælles indre marked. Vi har jo lavet et indre marked for 0,5 milliard mennesker, 28 lande, det er det EU også handler om. Og der er fri bevægelighed for, for varer, for tjenesteydelser, for kapital, men også for arbejdskraft. Og det er den sidste del, som jo har været lidt i diskussionen, I har sikkert hørt ordet om social dumping eller løntrykkeri. Hvis der kommer andre EU-borgere til Danmark, og de ikke arbejder på danske løn- og arbejdsvilkår, men på lavere lønninger, så er det en udfordring, og det er noget, det jeg gør noget ved, fordi jeg vil sikre, at hvis man kommer til et land, så er reglen, at man skal arbejde på det lands løn- og arbejdsvilkår. Hvis man kommer til Danmark fra Polen eller fra Rumænien, så skal man gøre det. Det, vi har gjort i Danmark, det er at kontrollere bedre, at det sker. Hvis man ikke gør det, så skal det have nogle konsekvenser for de virksomheder, der snyder, og for de borgere, der bliver udsat for den form for snyd. Det andet er det der såkaldte velfærdsturisme. Har I hørt det begreb? Ja. Det er jo et mærkeligt ord, men det betyder jo i virkeligheden, at hvis jeg kommer som EU-borger til Tyskland og får et arbejde, betaler min skat, så har jeg også ret til en beskyttelse eller social sikring, ligesom en tysker, der også går på arbejdsmarkedet og betaler sin skat. Det er en rettighed, man har som EU-borger, som vandrende arbejdstager. Det er vigtigt, at man har en rettighed. Altså hvis en polsk tømrer kommer til Danmark, får et ansættelse nede i det lokale tømmerfirma hernede, arbejder på danske løn- og arbejdsvilkår sammen med danske kolleger, han falder og brækker benet, den polske tømrer, han kommer på hospitalet, han kan selvfølgelig ikke arbejde lige med det samme igen, når man har brækket benet, så får man ret til det, man hedder sygedagpenge en periode, indtil man bliver rask igen. Det får en polsk tømrer også ret til, ligesom hans danske kolleger vil have ret til det. Den form for ligebehandling er jo også en del af EU-arbejdet. Diskussionen går så på, hvornår skal man have ret til velfærdsydelser i Danmark. Og der er jeg den holdning, at man selvfølgelig bare skal kunne rejse til og få et arbejde. Det skal man jo have. For det første, man skal have et arbejde og betale skat i Danmark, og så få ret til alle velfærdsydelser på én gang. Der har været en stor diskussion, om man skal kunne sende børnepenge, man får som man skal arbejde i Danmark, er en EU-borger, hjem til sine børn, der ikke bor i Danmark, selv i Rumænien eller Polen. Det synes jeg er en dårlig idé. Ikke fordi, at børn i Rumænien og Polen ikke har behov for børnepenge, men fordi de børnepengeniveau, vi har lavet i Danmark til familier, der har børn, det er tilpasset de leveomkostninger, der er i Danmark at have børn. Det er ikke tilpasset leveomkostninger i Rumænien eller Polen. I Rumænien er en arbejdsløn måske en tiendedel. En arbejdsløn er en tiendedel af, hvad den er i Danmark. Og der vil et skattefri børnepengetilskud til en familie være altså en kæmpe gave, man pludselig får og står med i Rumænien. Og det er ikke rimeligt, at danske skatteydere skal betale det. Så der er nogle ting, vi skal have lavet op på. Men det er en politisk kamp i EU, fordi vi vil gerne bevare den frie bevægelighed af arbejdskraft, fordi det, der sikrer os i Danmark, hvor vi er rige og kan bevare vores velfærdssamfund, det er, at vi kan sikre, at vi også kan få udenlandsk arbejdskraft i Danmark. Der var rigtig mange virksomheder sidste år, som var nødt til at sige nej tak til nye ordrer
i Danmark, fordi de ikke kunne få kvalificeret arbejdskraft, hverken dansk eller udenlandsk, til virksomheden. Så siger de nej til ordre. Og jeg har det sådan, dem der vil lukke grænserne, det er en kæmpe, kæmpe fejltagelse. Så eksporterer vi bare danske arbejdspladser væk fra Danmark. Jeg vil hellere sikre, at virksomhederne i Danmark godt vil sige ja til ordre, og så hente noget udenlandsk arbejdskraft, vi behøver, til Danmark på danske løn- og arbejdsvilkår, som kan sikre, at virksomheden kan udvikle sig og forbedre sig, og også øge til fordel for det danske samfund, det tæller skat osv. Så det er en af de ting, der er udfordringen. Jeg stopper her og glæder mig til jeres spørgsmål. Jeg håber, I fik et bred udgang til det her handler om. I skal stemme den 25. maj. Jeg håber, I alle sammen bruger jeres demokratiske ret. Jeg vil sige til jer, at når man rejser rundt i verden, som jeg gjorde, og ser på, at folk er villige til at sætte deres liv på spil for demokrati, så er det lidt en luksus, synes jeg lidt, at man som dansker nogle gange bare siger, at det der, jeg vil ikke bruge min demokratiske ret til at stemme. Det mener jeg er en stor fejl. Man skal selvfølgelig være glad for, at man har en ret. Det er meget tændt for givet. Jeg mener, i andre lande, i Kina, der får man ikke lov til at stemme på, hvem der skal være ens leder, eller hvordan ens parlament skal sammensættes. Det gør vi i Danmark, så jeg bruger det stemmeret, når den kommer. Også den 25. maj. Jeg stopper her, og så glæder jeg mig til at høre et spørgsmål. Værsgo. Hvem er først? I må spørge om... Hvem er der en ude? Nej. Nogle af jer havde forberedt nogle spørgsmål. Det der med ja. Det er jo tyske bondemænd, de kan jo få landbrugsstøtte i Danmark, hvis de har jord i Danmark. Er det rigtigt? Fordi det kommer, det tager jo de danske bondemænds pladser, kan man sige. Ja. Jeg er generelt imod landbrugsstøtte. Jeg mener, at det skal afskaffes, og hvis det bliver gjort i hele EU og også i andre lande i verden, så vil dansk landbrug klare sig ganske udmærket, de er meget konkurrencedygtige. Vi hælder 40% af EU-budgettet går til landbrugsstøtte. Prøv at tænke på, hvad de penge kunne være brugt til, i stedet for til at investere i forskning, i uddannelse, i nye job, i grøn omstilling. Så grundlæggende så mener jeg, at landbrugsstøtte til noget, de skal af med. Og som sagt, det vil ikke skade dansk landbrug, fordi de er konkurrencedygtige, hvis de andre lande også afskaffer deres landbrugsstøtte. Så jeg vil, altså parlamentet, jeg vil kæmpe for i parlamentet. Vi har jo indflydelse på EU's budget. Vi skal godkende EU's budget i parlamentet, Europaparlamentet. Der vil jeg kæmpe for, at flere af de penge, der bliver brugt til landbrugsstøtte, de bliver flyttet over til noget, der giver mere mening. Så det er det ene svar. Det andet altså om de tyske og danske regler, altså jeg kender ikke det eksempel så godt, men jeg kan sige, at generelt set, så når du har den form for støtteordninger, så skævvrider det meget af det marked, som markedskræfter, der burde fungere. Og det er sådan set grundlæggende imod. Jeg synes godt, man kan give noget støtte til noget grøn omstilling i landbruget osv., men så skal være målrettet det. Jeg synes ikke, vi skal bare give støtte sådan generelt set, fordi man har nogle marker eller nogle dyr. Men det er jo det, tyskerne gør, fordi de giver jo støtte til majsproduktion, altså til bioetanol. Ja. Og de får det dobbelte i støtte, hvis de laver bioetanol på de der marker. Ja. Og det betyder jo, at priserne på markerne her i Sønderjylland stiger og udkonkurrerer for eksempel de økologiske bønder. Ja. Og det er et eksempel på, at der er nogle af de støtteordninger, der bør ryddes op i. Fordi det er jo ikke, altså det giver jo ikke mening for mig, at man godt nok producerer man bioetanol, men hvis man så fortrænger en økologisk produktion, så er det jo ikke så er det ikke særlig rimeligt. Så der er en række af de ordninger, der skal ryddes op i, og sikre, at man ikke laver støtteordninger, der skævvrider vores landbrug, vores produktion. Jeg ønsker mere grønt landbrug, men man skal jo ikke det ene landbrug på bekostning af det andet. Godt spørgsmål. Det skal vi tage med, det her. Jeg var ikke klar over, hvordan det skete her i Sønderjylland på lige præcis majs.
Jeg tror, at Benny Engelbrecht blev interviewet til TV Syd om det også. Han lovede også at tage det med. Ja, så må jeg tale med Benny om det, min gode kollega i Folketinget. Så nu er der 2, der ved det. Ja, fantastisk. Næste spørger. Hvem er på? Ja. Hvad er de missioner for EU? Snakker vi om et håb om at have en nærmest overstatslig regering, så man får EU som bliver som en eneste frem for Sjælland? Nej, altså mit tilgang til EU er, at vi skal have EU-samarbejde, når det er nødvendigt. Kun når det er nødvendigt. Når vi ikke kan løse det selv i Danmark. Altså for eksempel nogle af de her miljøproblemer, vi taler om. Det løser vi ikke alene selv i Danmark. Vi er nødt til at have et samarbejde op i EU. Men vi skal have det, at vi selv bestemmer i Danmark, når det er muligt overhovedet at gøre det. Når det giver mening, at vi i Danmark tager beslutninger om det. Og det er for eksempel sådan noget som vores velfærdssystem, ikke? Vores velfærdsydelser osv. Det er noget, vi selv beslutter i Danmark. Vi vedtager selv vores finanslov hvert år i Folketinget. Jeg stemmer for den hvert år og forhandler med de andre partier. Det er sådan noget, som EU ikke behøver at blande sig i. Fordi det klarer vi bedst selv i Danmark. Men det der med at indkræve skat for multinationale selskaber og rige borgere, der placerer penge væk i skatten, væk fra Danmark og overfører fra en dansk bank til en eller anden bank i Europa. Den type snyd bekæmper vi bedst i EU. Så jeg forestiller mig ikke nogen overnational regering, der sidder og skal beslutte sig med sådan en diktatur nedover de europæiske lande. Men jeg forestiller mig, at i den globalisering, vi lever i, der er der behov for, at vi har et stærkt europæisk samarbejde omkring nogle af de ting, vi ikke kan løse selv i Danmark. Så det er min mission. Er det godt nok i dag? På nogle områder nej. Altså på skatte, f.eks. bekæmpelse af skatteunddragelse og skattesnyd, nej, der er det ikke godt nok. På bekæmpelse af snyd på arbejdsmarkedet, hvor man dumper lønninger, social dumping, løntrykkeri, der er det ikke godt nok samarbejde i EU. På bekæmpelse af international kriminalitet, grænseoverskridende kriminalitet, der er det ikke godt nok i EU, og derfor en af de ting, vi diskuterer i en kommende periode, det er at styrke EU's politisamarbejde. Vi har Europol, men vi kommer til at styrke politisamarbejdet endnu mere for at bekæmpe de kriminelle bander, der huserer også langt til den jyske vestkyst, hvis man ser på husindbrud og så videre, men også menneskehandel og handel til prostitution, udenlandsk handlede kvinder i Danmark. Det kan vi også bekæmpe effektivt igennem EU. Så er der nogle af de ting, som bedst lader sig gøre i EU-samarbejde, men der er en masse ting, vi klarer bedst selv i Danmark. Og som jeg nævnte tidligere, jamen, så er der noget, vi klarer bedst i kommunen, noget, vi klarer bedst i regionen, noget, vi klarer bedst i folketingsregi, og så er der altså noget, vi er nødt til at samarbejde om i EU. Og der er nemlig nogle eksempler på det. Så jeg vil ikke have en overnational regering. Jeg vil have et samarbejde om de ting, hvor det giver mening for os. Og som lille land, så vil jeg bare sige til jer, der er vi jo også, når det gælder EU's indre marked. Altså, hvis man laver et produkt, ikke, som tager en vand her, ikke, have en fælles standard for, hvordan den her plastflaske for eksempel, der må komme i af kemiske stoffer osv. Den samme standard, ikke for et land, ikke kun for Danmark, men for 28 lande og en halv milliard mennesker, som vi har i verdens største indre marked. Det er en god idé. Så hvis man er en lille dansk virksomhed og producerer et eller andet, så laver man op til et standard. Bang, så har du et helt marked, du bare umiddelbart adgang til. Du skal ikke søge om tilladelse i Spanien, eller Portugal, eller Grækenland, eller England. Altså, og det er en fordel. Så derfor skal vi passe på gode ting, vi har i EU. Og det er f.eks. vores indre marked. Hvem er next one? Ja. Du snakkede det selv indlægsvis om den der nye klimaplan, som EU-kommissionen er kommet i, jeg tror det er næste uge. Og der er de langt de fleste medier, de snakker om, at man vil droppe de her bindende krav til f.eks. vedvarende energi. Ja. Og de siger også, at det vil have kæmpe konsekvenser på Danmark, hvordan forholder sig sådan til det? Jamen det er fuldstændig rigtigt. Ja, altså EU-kommissionen er jo sådan set EU's regering, så at sige, dem der fremlægger forslag til, hvad man skal have fælles lovgivning. De vedtager det ikke, det gør ministerrådet i 28 lande og parlamentet i fællesskab. Langt det meste. Men den her klimapakke, som Connie Hedegaard jo som klimakommissær, kommer til at være helt central i, der er rigtigt. Den bliver fremlagt næste uge, og rygtet går på, at man kun sætter mål for, hvor meget vi skal reducere CO2-udslippet med i 2030, og hvor meget vi skal energieffektivisere, altså hvor meget vi skal gøre vores bygninger grønnere og vores produktion mindre energiintensiv. Det tredje ben i den der kamp,
mod klimanedbrydning og for et bedre miljø, det er jo altså også vedvarende energi. Og der går rygtet, at kommissionen ikke vil tage et mål med, hvor meget andel af vores energi i 2030, der skal være kommet fra vedvarende energikilder. Ja. Nu er det fra 2020, er der et mål, der hedder 20% af vores vedvarende energi, eller vores energi, skal komme fra vedvarende energi i 2020. Det er alle efterspørger, alle grønne virksomheder, der producerer den her type teknologi, vindmøllevirksomheder, andre pumper osv. Det er, vi vil have et mål for 30, så det skal vi planlægge. Skal vi se, at EU sætter et mål på at sige 30 eller 40% af vores samlede energiforbrug skal være vedvarende energi, så kan man begynde at sælge sine vindmøller igen og sine varmepumper og alt muligt andet. Og det kæmper Danmark for, det kæmper regeringen for, det vil jeg kæmpe for. Europaparlamentet har faktisk allerede 2 udvalg. Der er jo samling nu i Strasbourg, i Europaparlamentet, der er samling hver måned. Der har de altså vedtaget, at de gerne vil have nogle bindende mål for, hvad vi skal have i vedvarende energi. Hvis vi ikke får det, så koster danske arbejdspladser. Hvis vi får det, så kan det give rigtig mange danske arbejdspladser inden for den grønne sektor, inden for vores virksomheder. Så det vil jeg kæmpe for. Men det er jo en politisk kamp, jeg gerne sige, fordi der er jo nogen, nu har jeg ikke nogen borgerlige ved siden af mig, men der er nogen på den borgerlige side, som vil sige, hey, det der med vedvarende energi, det er for dyrt, og det skal vi ikke have nogle bindende mål for. Og der er jo en industrilobby. I Danmark har Dansk Industri, der har de sagt, vi kan godt leve med, at der ikke kommer et mål for vedvarende energi. Men de grønne virksomheder i Dansk Industri, det var der mange af, Vestas og alle mulige andre, Grundfos og Danfoss, alle mulige, de er ret utilfredse med, hvad deres egen organisation siger her. De vil gerne have et mål for vedvarende energi. Jeg vil gerne som parlamentariker arbejde sammen med de virksomheder, der kan se perspektivet her. Så der er en politisk kamp. Den borgerlige gruppe i Europaparlamentet, jeg ved ikke, hvordan den stiller sig. Jeg tror, der er mange af de borgerlige politikere, som ikke vil have et mål. De vil hellere satse på kulkraft og atomkraft og andre ting. Og det synes jeg vil være helt forkert. Vidste I, at det der med, hvor meget støtte der bliver givet til vedvarende energi, der bliver jo givet 35 milliarder euro om året, tror det er, i støtte til atomkraft. Mere end vi giver i støtte til vedvarende energi i Europa. Der bliver givet næsten lige så meget i støtte til kul og olie, benzin og så videre, som der bliver givet til vedvarende energiproduktion. Den er myte med, at vi giver en masse støtte til vedvarende energi i Europa. Det er altså ikke rigtigt. Vi giver faktisk alt for meget støtte til nogle af de mest forurenende energiformer, eller mest farlige energiformer, der findes. Det skal der gøres op med. Tænk, hvis vi brugte de penge, vi gav i støtte til atomkraftværker eller olie- og kulkraftværker til vedvarende energi, så kunne vi virkelig lave en hurtig grøn omstilling. Hvorfor er det vigtigt med en grøn omstilling? Jeg vil bare citere den her klode her. Ikke? Det ved I godt alle sammen, men det eksploderer jo med antallet af mennesker. I Kina eksempelvis, der er 300-400 millioner mennesker, er flyttet ind i middelklassen. Og middelklassen betyder, at de gerne vil have biler og boliger og nu. Efterspørgselen på energi er sådan her stigende hele tiden. Derfor, når efterspørgselen er høj, så bliver prisen også højere. Det er klart, ikke? Medmindre der er en ubegrænset energikilder, det er der ikke. Ja? Og det vil sige, de lande og de virksomheder, der hurtigt skal gøre sig mere uafhængige af energi, bruge mindre energi, være mere energieffektive, de bliver de mest konkurrencedygtige virksomheder i fremtiden. Og det er det, som vi kæmper for i Europa. Så overfor Kina, USA og de andre, de må gerne forurene videre, det må de helst ikke. Men hvis de ikke er gode til det her, som vi er, så vinder vi konkurrencen på længere sigt. Vi skaber arbejdspladser. Og det er det, der det også handler om. Yes. Næste spørgsmål. Ja. Vil det være Tom, eller karriere, hvis du kommer ind i Europaparlamentet? Tom? Jeg vil indrømme, jeg er også sådan et menneske, der kigger på, hvor kan man få indflydelse, hvor kan man gøre en forskel. Sådan en idealist. Og jeg arbejder i mange år med udenrigspolitik og vil skabe fred i verden og hjælpe udlandet til at klare sig selv, så de behøver vores støtte. Alt det der. Og der kan jeg bare se, at Europaparlamentet med den nye traktat, Lisbon-traktaten, der nu er trådt i kraft, har jo fået enormt meget indflydelse, fordi det er indflydelse på stort set alt den fælles lovgivning, vi laver i Europa. Og det vil jeg sige, som dansk folketingsmedlem, der vil jeg have mere indflydelse som europaparlamentariker på lovgivning, der regulerer mange vigtige ting.
vi står over for udfordringer, end jeg vil have som dansk folketingsmedlem. Fordi, lad os tage det her med energi igen, de fælles mål, vi sætter i EU. Ikke? Jeg kan da godt have nogle meninger om det som dansk folketingsmedlem, men det skal jo vedtages i EU's ministerråd, og det skal vedtages i Europaparlamentet, hvad det her skal være, ikke? Hvad målet skal være. Så jeg ser det som en karriere, altså hvis man skal kigge på karrierebriller. Jeg synes, det bliver fantastisk at få lov til at kunne være med til lovgivning for 1,5 milliard mennesker over 28 lande, i stedet for 5,5 millioner mennesker. Ikke dermed sagt, ikke det er vigtigt, at vi laver i Danmark, det er også vigtigt. Men jeg kan se, at der er behov for, at der er nogen, der tager nogle danske interesser og briller på at gå ind i EU og kæmper for nogle mærkesager, danske mærkesager i det europæiske samarbejde. Det glæder jeg mig til. Det var ret sjovt, bare lige, men danske ministre, når de rejser til Bruxelles, de mødes jo ikke kun med deres kolleger fra andre lande. De mødes også med europaparlamentarikere, fordi de ved, at hvis danske regeringer og ministre skal have ting igennem, så skal vi også have Europaparlamentet bagved. Så derfor så bliver parlamentet også rigtig centralt. Godt. Ja. Sagde du ikke, at du ville få mere indflydelse i Europaparlamentet end i Folketinget? Jo. Men er det ikke svært at få det, når der er 766 medlemmer i Europaparlamentet? Altså, der er mange, der skal overbevise. Ja. men vi er jo i Europaparlamentet organiseret, ligesom vi er i Folketinget, i partigrupper. Ikke? Så jeg sidder jo sammen med socialdemokrater fra de 27 andre EU-lande. Og S&D-gruppen, altså den socialdemokratiske gruppe i parlamentet, altså nu den næststørste gruppe. Det er den kristen-konservative gruppe, som er den største nu. Ikke? Og der sidder for Danmark kun Ben Benson, fordi Venstre sidder i den liberale gruppe, der er den tredje største, og meget mindre gruppe. Og så den grønne gruppe, hvor SF sidder, det er så en fjerde største, tror jeg nu, og det er endnu mindre, ikke? Men det vil sige, hvis jeg, som med de andre socialdemokrater, vi deler mange af de samme dagsordner, mange af de samme holdninger, så står vi jo lige pludselig som den næststørste gruppe i parlamentet, og kigger man på den lovgivning, der bliver vedtaget, så er der altså ikke meget lovgivning i EU, der er faktisk noget lovgivning i parlamentet, der bliver vedtaget udenom den socialdemokratiske gruppe, fordi den er så stor, at den borgerlige gruppe, altså den konservative kristendemokratiske gruppe, og den socialdemokratiske gruppe, når vi er enige, så bliver det til noget, fordi så har vi et stort flertal. Vi forhandler rigtig meget sammen, vi finder kompromiser. Det er man nødt til jo. Altså lad os tage den der klimadiskussion igen, det vedvarende energi. Jeg vil gerne have et mål ind. Okay, så kan det godt være, at jeg må give mig lidt på, hvor ambitiøst målet bliver. Men det er bedre for mig, at jeg får et mål ind, og så får de borgerlige med, og så laver vi et kompromis om det. Og så er det det, der bliver EU's samlede målsætning. Så jeg vil sige, jeg kan ikke selv overbevise alle de andre om alene, men jeg kan gøre det sammen med mine gruppefæller. Og så er der jo også nogle gange i hvert fald lidt alliancer, nord- og syd-alliancer. Ikke? Så jeg kan på nogle sager kan jeg have større samarbejde med mine nordeuropæiske kolleger fra Tyskland og Holland og England og Sverige og Finland og så videre, ikke? Og baltiske lande. Så det kommer an på hvilke sager der. Så det er rigtigt. Vi skal ind og lave kompromiser og alliancer, og det er der politik også handler om. Prøv at få sin ting igennem, der skal man også være pragmatisk. Men man må bare ikke miste sin idealisme i det der spil der. Cool. Næste. Ja. Det er jo gode spørgsmål, synes jeg. Hvem er... Ja. Tror du selv, at du som dansker og sammen med dine danske partifæller kan tvinge det forslag igennem om klima? Jeg læste en god artikel om det i Børsen, der blev foreslået i går, og Vestas og Darka og alle mulige andre firmaer, de siger, at det her det bliver en stød, fordi vi kan satse så meget på den energi, og det kommer ikke til at fortsætte, fordi det har vi ikke nødvendigt til. Der er ikke nogen af de store, der vil investere i, når der ikke er et krav. Nej, så det er ikke den sikkerhed i, at andre lande også vil køre med på vognen. Og når Storbritannien og Polen, de bruger atomenergi og anden former for energi, så har de jo flere medlemmer end danskerne, og på den måde så burde vi tage den diskussion, hvis vi får andre med. Ja, det er et godt spørgsmål, men man kan sige, grunden til, at de siger, de virksomheder, jeg er helt enig med dem, det er også for at lægge pres og sige, hey, til resten af EU, prøv at høre, vi har en grøn energisektor, som er i fare, hvis ikke vi tager sammen i kommissionen og sætter nogle mål. Det synspunkt vil jeg også videreføre i parlamentet. Parlamentet, som sagt, har jo i 2 udvalg faktisk vedtaget, at der skal være bindende mål for vedvarende energi. Og
Så det kan godt være, at kommissionen kommer med et oplæg uden mål for vedvarende energi. Men det kommer ikke igennem, hvis vi skal have parlamentet med. Og det er det, at Europaparlamentet bliver så centralt, hvem vi vælger ind. Det er fordi, jeg sidder jo i en socialdemokratisk gruppe, og jeg kan godt sige, at i en socialdemokratisk gruppe, der mener britiske socialdemokrater og polske socialdemokrater og tyske socialdemokrater, også at der skal være mål for vedvarende energi. På trods af, at deres industrier måske er mere sorte eller mere atomkraftindustri end de er i Danmark. Så det er jo heller at den danske økonomi gå kompromis med, at du nej, hvad er alternativet? Hvis du sagde, hey, vi kan jo ikke få noget igennem her. Hvis vi nu så melder os ud af EU, lad os bare sige det, så kunne vi sætte nogle meget høje mål i Danmark på vedvarende energi. Men hvis vores naboland ikke gjorde det, så er det lige meget, så får vi ikke eksporteret noget til Tyskland. Altså, vi lever af at eksportere den her teknologi til andre lande. Vi kan ikke bare sådan have hjemmemarkedet på den. Det er jo en meget lille del af de her virksomheders produktion i hjemmemarkedet. Meget af det mest bliver eksporteret. Så vi vil sætte 460.000 arbejdspladser typisk set, som tager alle vores arbejdspladser og afhænger af eksporten til andre EU-lande. Det vil vi sætte i vores styr, vil vi i hvert fald sætte på spil. Så det er ikke fejl, at vi har satset så meget på den grønne energi, og det har jo hæmmet erhvervslivet. Nej, det mener jeg ikke, det er. Fordi jeg mener, vi har tiden med os, fordi der er en masse myter omkring det her med grøn energi. Altså for det første er det dyrere at producere vindenergi og anden form for vedvarende energi. Nej. Jeg nævnte det her tal med subsidier før. Atomkraftværkerne får flere subsidier end vedvarende energisektor får. Og kulkraftværker får næsten lige så meget. Så derfor så nej. Og hvad med forureningsdelen? Hvem betaler den? Den bliver jo ikke regnet med i fuld omfang, når det gælder kulkraft. Eksempelvis i Polen og i Tyskland osv. Hvis man regner den med, så var det vedvarende energi meget billigere, den forurener jo ikke på samme måde. Så vi skal vinde det slag med argumenter. Men tænk nu, hvis det lykkes igen at få sat nogle mål for vedvarende energi i EU. Så har vi et mål. Verdens største marked, 1,5 milliard mennesker, 28 lande, har sat nogle ambitiøse mål. Okay? Det påvirker ikke kun EU. Det kommer til at påvirke resten af verden. De vil kigge til EU's behov. Når de har sat nogle ambitiøse mål, så må vi også heller kigge på, hvordan vi gør det i forhold til vedvarende energi. Så det her, det har globalisering om, hvordan vi får indflydelse. Og der kan vi altså fælles få indflydelse, hvis vi sætter nogle mål. Men jeg ved godt, det er en politisk kamp. Og selvfølgelig kan man tabe nogle politiske kamp i gang, men det gør vi også. Den her kamp, tror jeg så, at man for den sag, vi vinder, fordi parlamentet, som sagt, er for, at der skal være mål for vedvarende energi. De fleste parlamentet, det er så der. Næste. Ja. Bare for at vende tilbage til det der med velfærdsturisme, så er en mand, der bragte, det er jo en udsendelse om det her med, at gravide babyer, altså Storbritannien, et par dage før de skal føde, og så udnytter hospitalerne med, at de jo ikke kunne sige nej til dem. Ja. Og hvordan vil I sådan undgå, at de ikke bare udnytter de lidt bedre muligheder til at, altså, de betaler jo skat, og vi kan ikke sige nej til det. Bare hvordan vil vi undgå, at der ikke bliver smidt på den måde, når vi har det her velfærd? Ja, det er også et godt spørgsmål, fordi når vi har en fri bevægelighed i EU af arbejdskraft, ikke? Altså vil jeg sige, for at du kan få adgang til danske velfærdsydelser, så skal du arbejde. Du kan ikke bare komme som anden EU-borger, og så lige nu rejser jeg til Sønderborg, og du er med på et lokalt hotel, og så går jeg ned og siger til kommunen, jeg vil ikke gerne have noget kontanthjælp, fordi jeg har ikke så mange penge. Altså det siger jeg, så må du rejse tilbage igen, hvor du kommer fra, så må du starte med hjemme. Så det er kun, hvis man er på arbejdsmarkedet, og ligesom kommer for at arbejde, at man har nogle rettigheder. Og det synes jeg er vigtigt, fordi vi får aldrig nogensinde, heller ikke danskere til at rejse til Tyskland, eller til Storbritannien, eller til Frankrig, og arbejde, hvis det er sådan, at man ikke kan blive behandlet, hvis man bliver syg eksempelvis. Eller ens børn ikke kan gå i skole, eller et eller andet. Så derfor så er forudsætningen for fri bevægelighed, at man har en minimum af beskyttelse, rettigheder. Ikke? Der hvor vi så må holde øje med, at det bliver misbrugt. Eksempelvis som man nævner, hvis det virkelig er rigtigt, at belgiske kvinder tager til Storbritannien for at føde, så er det en sag, jeg mener, man skal tage op i EU. Og så må Belgien og Storbritannien finde ud af, hvordan man så stopper på det. Ikke? Eksempelvis kan man jo sige, hey, hvis du er en kvinde, der skal føde, så kan du ikke bare tage til Storbritannien, så skal du føde i Belgien. Altså, lad os tage et eksempel af
andre EU-borgere, der kommer til Danmark på ferie, eller hvad nu laver, de bliver taget i en kriminel handling. De er måske ved at stjæle et hus, eller ved at stjæle fra et hus. De bliver dømt for fængselsstraf. Der er det sådan, at de skal aftjene deres fængselsstraf ikke i Danmark, men det land, de kommer fra. Det mener jeg er meget vigtigt. Det er desværre alt for mange andre EU-borgere siddende i danske fængsler, som har fået en straf, dom i Danmark. Og en af de ting, som jeg vil sikre, det er, at de lande, hvor de kommer fra, de tager imod deres borgere, som skal aftjene deres fængselsstraf der. Det er reglerne helt klare om, at det skal de. Og jeg vil sige til Rumænien og til Polen, hvor problemet er, I må, altså hvis jeres landes borgere skal komme her, så må I tage imod de kriminelle. Det gider vi ikke have. Og der er nogle klare regler om det. Så sådan nogle ting kan vi